Hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag der er vi igen inde i Toilet Tower Defense, hvor vi skal se hvad folk de vil give for mine units. Så der er gået lidt tid, og jeg har fået tradet mig frem til et par nye units. Som I kan se, jeg har ikke længere min jetpack cameraman, men det er selvfølgelig lige meget, fordi jeg har fået nogle andre gode units for det. Så er jeg sådan en exclusive spider crate, som vi skal se hvad vi kan få for. Og hvis der ikke rigtig nogen der gider trade for den, så åbner vi den her til allersidst på videoen. Så det bliver spændende. Så lad os egentlig bare starte med at gå ind i trading pladser her og så se, og så vente på vores første trade. Der var vores første trade. Okay, så lad os se hvad vi kan få for. Okay, så han har faktisk nogle ret gode units, så jeg bomber den nok lidt op til en speaker woman, dancing speaker woman. Lad os se hvad han vil give for det. Hvad siger han? Altså, jeg vil gerne have den her spider crate, men jeg har allerede en Titan TV main. Og jeg har en exclusive spider crate. Lad os se hvad han vil give mig for den. Selvfølgelig så skal han add, fordi det er L for mig. Ja, okay. Det var L for mig, hvis det var. Nå. Første trade, den gik ikke så godt. Så er det bare med at vente på en ny. Se det er faktisk en ret god trade. Så blev den så knap så god. Jeg kunne godt sige ja, men sagen er, at min kameramand er bare bedre, og det er en L for mig. Også selvom jeg har 2 af dem, så er det stadig en L for mig. Så lad os vente igen. Okay, der er en ny trade. Vi har en dancing speaker woman, og så har vi en ninja kanin. Lad os se, hvad siger jeg her? Det er en TV. Det er ham. Okay. Wow. Vi har en trade. Men hvad? Oh my god, vi har en trade. Ninja for Titan Speaker Man. Okay, det tager nok lidt tid. Jeg hader det der. Jeg forstår ikke hvorfor det gør det. Bare ikke sige nej tak til det. Det er en god offer. Det er en god trade. Det er ikke el for nogen af os. Håber jeg i hvert fald. Det vil ikke være så godt, hvis man er for ham. Men ellers så har vi fået vores allerførste trade. Let's go! Trade successful. Hey, vi har fundet Titan Speaker Man. Let's go! Woohoo! Yippie! Så det var vores allerførste trade. Det tog cirka en halv time. Juhu! Ja. Lad os se hvad du vil give på vores nye Titan Speaker Man. Så trader vi ham allerede bare. Okay, vi har fået en trade. Lad os se. Vi har en Titan Speaker Man. Han siger sikkert at. Wow, vi har en trade. Oh my god, en Titan Speaker Man for Speaker Spider og Medic og Large TV Man. For en Titan Speaker Man. Wow. Okay, det er en okay trade vil jeg sige. Det var en meget fin trade. Kom så, yes. Og boom. Yeah. Okay, efter cirka 43 minutter har der kun været 3 trades, som har været okay fine. Den ene trade, det var hvor jeg gav noget gratis, og de 2 andre, det var hvor vi faktisk traded noget for noget. Men ellers så er jeg bare løbet rundt i cirkler her i det meste af tiden og bare kedet mig. Så jeg tænker egentlig, at vi skal prøve at åbne den her exclusive spider crate. Så jeg går ind på en VIP server. Okay, så vi er lige nu inde i min VIP server. Hvorfor? Fordi jeg synes det var mere dramatisk at åbne min spider crate helt alene. Men der er en Titan TV mand her, så jeg fik lige lyst til at prøve at se om vi kunne bruge 100 kroner og så se hvad jeg får. Okay, det var så. Nu skal der en masse S'er nu. Så jeg fik en camera woman. Væk med den. Nå, det var så de 100 kroner. Nå, men nu kommer det dramatiske. Den her spider crate, den skal vi åbne. Så, are you sure you want to open this crate? Jeg er 100% sikker. Okay. 3, 2, 1.
please lad den være noget godt. Please lad det være noget godt. 3, 2, 1. Speaker spider. Så nu har vi 2 speaker spider. Ja, okay. Hvorfor en large speaker man der? Okay, så det var ikke helt, jeg havde håbet på. Men, ja. Ja. Juhu. 2 speaker spider, så kan jeg jo trade den ene. Jeg kan jo selvfølgelig trade den ene, og så håbe på at få noget godt. Men ellers så har det jo været nogle ret fine trades, vil jeg sige. Jeg synes vi har endt med noget meget fint. Så, ja. Det tænker jeg, det var egentlig alt for denne video. Så jeg håber, at I nåede at så denne video, så det vil gerne se i næste video. Hej hej.